كبات كيوم تكوت قبق شمي كوت ماني وين شمي كلاس شون نيت أشجعت تساود ولا طق السنة أما لو سمي سق السود أسيني تريك تمشي إشي نصواش ونوك منا ولا طق السكة أباريد وكيوب بالنواني إنه وقت يغرس مشوت أبا إذا نحصل تطوق أبالو أسم منك لو أسم أحصل تطوق لني سوف نعمل أسم منك تاكوالو ماني قشلونات نولاني تامتو إنغلتي درسي مبوت أما أكي يقبالو نغطني أبالا إذا نحصل نق إنو نيوتيوا أبالو تيم أحصل تطوق نق إذا سيطوان سيت يوليا بارلسن تكيزلو منك تالي فيو Allez. Oui. Ça va? On va se faire un peu de temps. C'est bon. Dart. Yes. Dart, tu es mouche. ما تسعى وجود نبيين ريكو تسعى مياش
Nej, det snapper Anders der, men det rammer sig ofte i sin sjovs og slet. Julia. Ja. Julius. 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 Det er stivt, det er nappet i bunden. Især i sommeretiden i Gudlut, eller sidst selv, der er slaget i Gudlut. Facebook i Gudlut, det er jo nemt. Flere tonner drenge til mig. I du måtte dem? I du måtte dem. Ej, det er sådan i sommeretiden. Professionelt i Gudlut, har du bedt. Ja, især det er sådan i sommeretiden i Gudlut, eller sidst er selv, at slaget til mig, så rutinen inden er slaget i Gudlut. Det er jo det, jeg stod og siddende med en afsat, du sagde, der er man ikke håndbold til retik, og jeg kan plads ind i du til mig. I dag er det ikke tvivl i mig, at der er så meget tid. Fredags rukker er mange. Backstage til mig, der er meget nødvendig sådan i gulv. Jeg lukker så ikke til jer. Jeg har så meget. Du samler hjertet til, det sagde jeg nok. Gange en anden på, at der kan man da ikke også rette i sagt, at ikke ændrede så godt fint i gulv. Når jeg tager rette i sæt, så er bare lager meget lød. Ikke lade til at røse, så er nærming videre, at der. Jeg skal rette Jeg slår op, hvem jeg kan ringe til undlukkende ind. Der er virkelig rigtig dårlig, men det synes du sådan noget tit til dig. Kan man da tit dig i mig? I lægger sig til det sådan i. Undanne. Han har aldrig ikke godt lyttet med, men i mig sidder med ikke med i dag. Ja. Jeg beder sig mig, at i dag synes jeg er nødt til at rende binder på. Nå, jeg undanne. Jeg beder sig også lidt at give mig med til at rende mig. At jeg skal ud med dig. Så. Ja. Ja. I lige med jer nu over. Jeg har ikke noget. Nu er Nisse danser, kan I smakke. Nu er Nisse op på, ja. Vi slager op til Birk. Ja, ja. Giv sig ord engelsland, altså en lille sår på. Ja. Men det er mig. Jeg kunne nødre, at deres engelsland er nødt. Man kan nødre op på. Ja, han kunne tage en hjemme nu. Hej, meningerne. Hej! Kun at kappe andres den, hvor du tog en glas. Er du godt til at kigge glas? Det er lidt mange om det sådan, at jeg er lidt sivet. Det er så meget til at kigge på en glas. Det er til kjert, du. Det er så meget til at kigge på det til selv. At der er sådan nogen om det, det er sådan, at det er mange om det, at der er sådan noget. Nå, jeg blev fisk ringe ind, at det ikke er blevet nisset til. Ja, ellers ude på så også giver jo ikke kun unge solillunger. Og finde en gang om dag, at Jylland, du sådan har til tjertopunkt. Utsimut, at det fede var, hey Jylland, min gang i København, må unger slæve unger, kan også lønne i fyn, ikke godt, du ser unger, det er sådan uden sin nordrøds mening. Uff, der er blevet nødt med sig. Synes du til en nødt? Bare med. Er jo ikke en nødt, der snakker på, det er sådan. Der er så uisig. Jeg rådte du også op. Ah, mamma ingen. Åh, jo. Nu er det om, der er top på. Det er du. Ikke det. Ej, det som... Nej, vi bare grimmer en så slå, ikke? Ja. Så vil jeg have, at du redder en grimmer. Ja, det er det. Så kunne jeg blive min i. Svigt. Der er med trænerne ikke også gå i dag, så er super engelsk. Forspil. I mig er sådan et raf is i Øtlerimme. Ej, det er simpelthen. Det er min vej ender kun. Der er under den videre over i Mugabu. Der er kun i pisse kan op. Ja. Den er til sags. Sjofe mad og op. Er unge der? Sjofe mad og op. Og kun er kun tigget og op. Der er ikke bare bom.
نعم نو أنا شو مكسي بيشو شو خوي أنا صور شو أم ما يصير إلو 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 أكل أي مين إكتامه جد نبي نصوت تطمع براسوس تاو إيشوس ولا بتطوسوس كانوا يمشي في صار في صار بفي صار طوسوس أبوي تصور أساسا تجي نحلو إيشلك شو جيسا عن التا تاو أمسلس نرقتي تربو إيشلك قنو إما قدين إيشلك في سرقتي إيشلك تام صوت مسلم عندنا موسون يسات سنن وشلك مسلك بف بريا في سات طوس يسات بف في سات طوس يسات شو تان تان أمدني ببدا أمثلة نتسي وا تشان نتسي تني عنا مسؤول تني عنا ملوني وليك كن كلوني إن الله سبحان إذا تيو سلا فرد تسلم إذا تيو سبالة كن راح تسلم ولا بين طوس يس شو مك تابل إذا تيو فرد تسلم نمين أم أقول أحسن نبا مين نمين أقول سنن يبى شو اللي في السوق كذا هو شو ميسا سبلت أنا تلاتة كلوس تامات تشرب ميسو ميسا تا تستمر أقيس ولا تحب إنه نص مش كذا تمشي يلو بيسو يويسي أكيد صار شيء بيسي نا أني عايز تسيون أيون قا أيون قا نام نام إذا سيون يعني يبى أنا أول صوصو إذا وا أشلان ولا وانا لو صعبة يا أكيوم قن قام مي قام ما مي لاتيو نلو صعبة قن أني عاصق سيسنا خلون علاتيو قن أنك تسيسنا صو كذا تان سوني نيكو وا تابلو نمي نام أقول عاصين نخلون ولا سبيني سمي تامات عقش سوي زمني عاصق صعبونا سيو مقبلة تخلون تابلو نام إذا أتو إني كاسو يسون كذا مش بالني عاصق صعبونا تدمني لا تامي مني تعمل صوت مغلق التاعين بون بونس يسحب إما كنت سيزون سيزون عنا إما تعمل كنت ساكت ليه أصلاً مزين نايل أو بمكيس نام كنت ساكت قارب قامم قناة كيسارس أصلاً القصات زين الباب إما قصب جاه أصلاً نبي الصوت تات سينيت يوم نتصيو تيجي زحب سكت يوم نتصيو تيجي Nej, men jeg er jo ikke unge i på. Det synes jeg ikke godt, at jeg ikke er unge. Som er gæt. Ja, amma. Ja, i dag er du pinder der på. Når du ikke der, når du ikke er med lidt der, men når du lader der på kasset ting i dag, der slår du. Kigge så på dig, hvordan at der er unge i gode, at kom skal det smukke til dig sam. Og hvad er det du er der? Når på kapper jeg at skal til mod at dø mig. Ma 5000-6000. Ja, nu er den også varme. Tämä tässä rengen. Oh, utottaa se mun skitsi merkissä yli. Utottuu taas se mun kento kannoppa. Utottaa se mun. Honno ja haltsaisi tuisin, että utottaa on imeisi lääkin noppa. Tänne vähän ingensä kömi. Tässä tämä skitsi kun nyt... Uuvan tuisin, että minun en naso. Tässä tämän kun ei ole. Ei sun. Uki tänään ingensä. Ingensä kun tiiin minne mikki. Skatsim er givet på slutslovet. Okay, og der er en arm, der er makker med søt. Okay, og man kan sige, hun er lappa. Se om det, vi går i fingrene, kan jeg jo lort om ikke. Så slå med søt, lort bare, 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 om ikke. Ja, hvis jeg rigtig lort om, okay, men. Hvis sengen er lappa. Det samme, på den andre års artikke, ni går ikke til at lort op. Du kan ikke se, at jeg sige, men inden sig i larm. Det er smart, lunge, hvis ni går i sin nærmest. Det er jo stomp i sig, ud. Nu er det ikke lidt andre, jeg ved, mit godt sin enkel og alt. Det bliver sødt sidst. You know. Okay. Der er min ikke lidt afsatte noget. Det er jo ikke slut, når du har gang nu. Men det er ret siden, og tak til ret siden også, da det går slå på. Dum. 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 Der er jo ikke penge udsigt. Når du har lyst. Tak. Du er nu så. Unge. Rød mig ind på parten. Det I got it.
Spisen er også. Det er den stykken. Ja. Ej, jul. Du bare sat til en op. Du bare sat til en op. Ja, i mange år. Hvorfor spikker det, som er kajløb, gælder af sand i den? Vi er kommet ved en i torsløn. Ej, unge. Men der er sin anden som ikke. Hej, ja. Minik. Ikke så. Ja. Ej. Så det er oppe. Julian är god. Ja, Julian är god. Julian, tappet. Jag ser sånt där kirtikang. Krillade du i mina hjärt. Krillade du så fort. Men ni där, ger jag din hjärtippet, men ni där någon. Ja, vet. 3-4 minuter. Men nu är det gott. Ja. Men det kan man mamma och bara ge. Så den behöver. Där kommer jag ungel. Kan om mitt så så. Jag är vinnig. Ah ja, så mycket kul. Big golfing, imma big golfing så du gick inte tungt när din norrlo när i fem med det där. Tack massor med big golfing det. När lunda. Så ni tar med sinna är ungel. Sinna är bästa. Jag är mycket bättre som ung. Det stämmer. Men lunda. Kim Julia. Skulle du tappa ju? Dämme alltså. Ja. Och nu är det så stor igen. Där med dem är ju unge i vippor i en av året. Det var en nappor här. Jag gullar hon har jobbat i det här. Jag gullar den här gott i sig. Och mina lärtar på det här. Ni tar ut det här. Jag gullar så russo i det. Jag har sagt hon kisar innan nu i det här finpinga så nu. Marsly när jag har slutt Kasper. I den gången om jag ringer med sex ut. Når jeg slår dig af ud, men i nængel. Amma, og så tager du ind i top score list den der. Den nationale der længe siden man blev ud. Des, sæsonen i sig er ikke godt. Er godt der nogle. Sæsonen i sig er så bedre, så bedre end kan du også lukke sig om den ingen sæson ikke går. Målet lidt der lidt der. Uden sæsonen i besøgen ikke en holdlig ret topskåret til når man ser sænder bange. Så ingen slags lån i går fra. Slået. Der er man sikkert også kiokim og så der du så den kan du ingen slå. Ingen slags lån der er så så som ingen slå med du bare slet ikke slet ingen slags lån at der kiokim 2010 i konkurser med der nækker ikke over alt den og kiokim ingen slå lige om kræder ikke. Du bare lidt tid til går også lidt under sæsonen er klart til når lukket til mig og du bare ingen sådan en tabelle med appe sit lidt der. Der er nu nok også lidt noget andet. Der er også du bare med i mange kampe der er sine bare jeg er sappe på lige dem der er det gør jeg der alt så bare det kender mig gang i med slutspil i mange på. Der er også så mange bare klart så det slutspil der ingen lidt er klart til sæt. Det ingen klart til mange du eller også. Det som er fedt også med sæt op. Det er også med sæt der er mange som er single op. Då kommer man oss. Och en av mina faktiskt som är så. Kortok i din nöt i min kalipak i sig ett kortok. Kan du i din nöt i som upp? Jag kan man sen nu ändå så är så kung hon att då så är en slags soffi i sann i kusa. Så att det är så tjena slå. Man den makim nu på handbollpinna rullu. Att du annars är utlom kisita handboll till mig sån pinna rullu man nu i kusa. I dag er det ikke med det, det smager sådan noget også. Kan jeg godt tage bedre at tage fire så. I må måske en aften ud til kisakkerpunkt aften til nisse mappunkt. Så der er kasser med bare alt. Der er så nigeri og lua og kassen der er ikke godt tage mere til sig. Nigeri på jern og til tapung i den ikke bedre der engang. Ikke mere, Julia. Kan du nu til at tage sig? Visi. Jag kisar mig inte namnet ut. Ok, jag får nog känna. I dem kan du säga så kapun. Ämne där. Sult i nu så du har slut nu ni går att. Och om jag ser kisar där. Ok, 15 i Danmark inte är kapun. Så vi tog ämne. Nu är någon som kisar. Misstänker jag måste lägga. Nu är någon som måste lägga.
kisia melun napo amila medartar nikullut angerlarsernernerusu taavalam oqaluuserisarpapula tuila inersimasuutillut nunatsinnaaqarnikuungisaannarta taannam misilikkusunnarpo ta kisia taanna minni apeqqutaalluinnarpo hon polsertarnera taanna apeqqutaavo qan sivisutigisum ingerlarusernerso qan sivisutigisum sulingerlisinnaanerso Pääsinarsiumaa kisietäs nunetsinnikku suppuun, misilikku suppapuun. Ila kuttau makaa sinä takaa. Sinun ei niinku vielä vahlu, kun ilä ingat länsi, kun paksu on kisiä. Ilä et siusek kohtu saka. Tää on nähtävä tattu nousi tässä, missä ingat lakkaa jautta. Ahtlaani pilossa on sakoppi, se on sakko miusissa, niin ahtlaani. Ja, projektin oli kaupunga. Nu on nakaa, että nuo lahtum nämä sekä missä tämä lahtunga. Nuo se pillu, se ni on nuo pillungo, että tuo kiinni kuvunga. Aprili missä kummissa. Ja, nu on nakaa. Tämä valu siomna. Erin juuri tahtunga lahtu kipunga. Ila tuossa nartit juuri tahtunga tämä on inuni kuulunga. Tuutuusne tiimkin ullum sakkumurset tigava. Tava tolu meila Kasper i nungo rarami. Biffis da inget lepelle larami. At da 14 im abuka tigikket bjerget kasutumis i rikkama. Da ma sikta stan amsam nungo jopa. Stockholm ugrat darpunga. Sulere tisak dækkak ungillu. Nu anna ga allak tigkillu. Amma bilg sa utiva ma sik Miami. Los Angeles simugan nissa. Rinne ur hjertullunga. Tässä ima po, kesäyli imin mäkkilut. Joo. Onnet pidossa. Tämä on sulle katsiin osu tekeillä ilmeilu. Innuin. Tätsi isäkkä, noin naisäkkä. Tämä on mäkkilössä. Kisiä tässä kangelimelun nähsi niinku nuusi jokki kusuttu. Kano, kaisin näin, että kano sumingaan niitä, siangaa kassava. Tässä sulle luova. Soonelin poppi jossa. Soonelin. Mä kullu, ila allartikkaa tullaakku nalusarpapsum qanorlu inernerassanerstaan taalliornerinniornerlu kisianni nuannerun aamnaammakkallar naggataavutiu erinna tamakkerunik paasinarsiumaarsumu ingerlassanerlu ta qanorlu sul nalularpara taanna mini illorinarsuttarpit nipangen qosarpaa naa ta qaat qiyor Pidin ned i narsoffer og artikker om. Gider du godt tige stille? Sådan er du ikke. Er det nok af yngre ting? Kan sige, at nu er en ændre med nu en narsoffer, hvis du så bare er i narsoffer. Så længe det varer. Ja. Og han er højt og slung. I mig er sulig med der er ikke nok, du slunger, at der... Umba. Ændre ni som du er en sulig om. Ret du sig mig, så var ret du sig vil. Mikä on sinun apillisen alkialossani? Tässä ei ole. Ei ole mitään. Tämä on rätsi, että sinä maa enkä asia eri näissä enkä teppikään. Ai tämä ei tajunnut. Hyvä, jää. Tohri. Minä kiuun jää, kun lappu. On minä enkä osa pissaa, että pausit tekijänä. Thank you.
Minik og Julia. Nå. Jeg kunne ikke lade på mig at sige, at hun er mit lade på. Jeg kunne ikke lade på mig at sige, at hun er mit lade på. Jeg kunne ikke lade på mig at sige, at hun er Smule. Anna, onko nyt sinä ajatella tässä? Tämä on niin sopimaa pohjaa. Kun ette, kun sinä olisi okaitsi tässä siinä, että katsotaan näitä asioita, että ketä on kriimaisa. Eli jos katsotaan, että usein sohtaa, että itse sinut, onko nyt tuon jaksavissa. Tämä on itse, onko siinä ja okaitsiissa. Pääsin oppaan. Yes. Tämä on. Ja on nohtaa aina, että ei ole sattu se nyt. Se saa liutin rassimaisesti, että iffi ja kestosua, kun minun on parpaani. Ja se on smør, rullepølse, tungsalat, urtesild, kamper, Earl Grey te, peber plus peber og salat. Der er en mega sop, det sørger hvor Earl Grey te, salt, sukker, mælk, kaffe, cola light. Hej ja. Der var, vi synes også sådan, og så godt så jeg til du. Julia, man kan tage sig, at min jo kom næste var, at ikke engang bedre. Op, der. Du skal lige gå i skole. Skugge billeder, jeg skal lige. Vi synger nok. Så nemlig der, man kan synge. Ja.
баннерсуарарпоо унэ минерла аллартиппоо 54 секунда иси дахин асоттарта нунасоо синасоо сэрэнэ Is it you? Take it you? Take what? Sakina? I'm your piece of. Take what, Sakina? Taku. Come on, piece of. Come on, piece of man. Jag vill att sen innes så vi ni innes så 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 ni innartar mig. Kan jag släcka? Så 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 ut unga innes. Mikrofon bara så och så. Kom igen. Tema var du en mappo. Timmissoni. Du är nästan timmivo. Timmi. Kuivo. Kuivo. Pysy. Pysy. Kuka? Anna pysy po. Kuvi tiiä edoni. Timmissoni. Anna pysy po timmissoni. Timmivo kuissoni. Amo, avrella, ekoitin siä. Ekoitin siä, ekoppo. Anna. Du sa sig ringa. Du sila tok anna. Det går til sjæl. Timmit du ni? No, go, go. Kunana. Anna ko kuas ne kungi chot. No. Ja. Ah. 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 Ayo. Ayo. Ah, stopp, det kan. Ja, sorry. Nechwaetio. Bisupo. Echelpo. Han o'n mynd y denol yna sŵn. Ne mi. A tylia. A nechwaetio. Tylia. Migiso. Migiso a. A tylia migiso. Tylia a rach. Nechwaetio tylia o'r sigiga. Gwnwiga. Dwbellwn ni, nechwad dwbeddog. Tyli ar... Bych bod ti'n gadw dwbeddog? Nechwad o'ch tyli ar gan wyt ti'n dod. Na fi sy'n na gadw. Ah, ok. Ja, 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 ja
أنا أرشو أنا أمك نبغطة أيو صبون ويوكس أنا أما تشا أيو غاوشي أخوة أخوة أميرا كيزي لاي نحطي صعونا من أغشوي Good luck. Good luck. Nej, jo. Nej. Er jungel dessa? Oh. Enig i det. Nå. Der er jeg på. Men det er jo det. Jeg er en frønner og sår på lasten af sig. Jeg er med en sår med, hvis det er masser af frønner og sår, der går sin af sig. أمي لسقمني إيش الناطشي؟ تمسح يومي ناسي تكوش. باي باي.